Velkommen til den her video, hvor jeg viser, hvordan I installerer extensions til Revit. Lige så snart vi skal til at gå i gang med projektet, skal vi blandt andet bruge extensions til at lave vores grid med. Der er ekstra programmer i extensions, som gør, at det er en lille smule nemmere at arbejde med Revit, så derfor kan jeg anbefale, at I bruger de her extensions. Der er også noget med, når vi skal til at lave træspærer og andre ting, så er der også nogle indbyggede rutiner inde i extensions, som gør det en lille smule nemmere. I kan klikke det link, der er her, så skulle du gerne åbne manageautodesk.com. Herinde, den sender jeg direkte videre til, at I skal logge ind her. Så I logger ind med jeres care mail og password. Herinde vil I så kunne se de produkter, I har installeret. Og så hopper I ned til Revit. Og herinde under Revit, der går I ind under downloads af 2018. Jeg går ud fra, at I har installeret Revit 2018 på det tidspunkt. Hvis der er, har brug for at installere Revit igen, kan I også gå den her vej ind. Og så kan I faktisk gå ind og bruge det, der hedder browser download, og så kan I få installeret for alle installationsfilerne ned. Men ellers kan I også bare klikke install now. Men vi skal ind under updates and add-ons. Og herinde der ligger der forskellige former for add-ons til Revit. Det er ikke alle sammen I behøver at downloade, men det kan jo godt være at I senere måske har brug for nogle af de her add-ons, og så kan I hente dem her. Blandt andet er det der hedder Revit Extension Fabrications, som er en man bruger inden for installationer blandt andet til rør og sådan noget. Og det er måske noget vi kommer til at kigge på også. Der er også noget omkring arealer og rum. Area, Roombook, hvor man også kan hive forskellige oplysninger ud af arealer og rum. Så der er en update. Den er nok ret god, hvis I ikke har, og det ved jeg faktisk ikke, hvis man installerer den direkte, man får den her. Men ellers tjekker man det op, om det er 2018 version 1, I har, ellers må I køre den download her også. Så skal I ned og finde den, der hedder Revit Extension for Autodesk Revit. Det er denne her, og den downloader I også ved at sige browser download. Så I henter altså alle dem her ned, eller dem I skal bruge, denne her, og updates, der er herinde. Den der vil jeg nok også hente ned i første omgang. Så må vi så se, hvad vi får brug for senere på kurset. Husk lige, at Revit skal være lukket ned, når I installerer.